Så nu starter vi igen. Den der anden video, den gik lige koks, så undskyld. Ja, Det kan godt være, at den ikke bliver uploadet til YouTube, men der gik et eller andet koks i systemet. ja, den... Og på et eller andet tidspunkt, så skal vi nok komme til at filme ind i spillet, men det er bare lige det nuværende, fordi at vi ikke lige har købt det endnu, så... Ja, vi har ikke lige noget optagerprogram til PlayStation, så... Det finder vi nok ud af på et tidspunkt. Okay, double kill, bitch. Suck my ass. Nej tak. Min finger går ind i den. Så tror de bare, jeg er god til at sige. Okay, han er pisse irriterende ham der. Kan du lige mute ham? Bare el. Du har dollarkammer på den her. Jeg elsker min Vector. Vector, det er bare ordentligt syg. Det er også det, hvor du spiller allermest med. Og jeg gærer bedst til det er faktisk Team Deathmatch. Det er nok også noget af det sjoveste. Jeg synes... Og I kan se, at jeg er ikke lige den bedste med machine gun. Og, nej, men jeg er bedre til machine. Han er bedre til sniperen, jeg er. Jeg er mega syg i hovedet til sniper. For 2. Han er mega syg til det. Ej, jeg hader, når man ikke har flere skud tilbage. Jeg bare lige... Ej, jeg kunne have fået så mange kills. Du skød ham lige i røven. Au. Jeg må gøre en el. Og det er altså det her, I bliver nødt til at finde i folken. For vi har ikke lige fået købt et program til at optage endnu. Vi finder ud af det på et tidspunkt. Ja, du fik... Hvor mange kills du? Jeg fik det op. Nej, dammit. Bitch. Bare der sniper i stedet for. Nej, prøv bare lige den her. Nå, det er den nye. Ja, vi ikke har brugt så meget. Så må også have et mega dårligt våben. Lortevåben. Jeg forstår ikke, hvorfor vi har Claus med det. Bare så ved det, det er ikke lige altid, at jeg er med til det her. Så det... Nej, han er ikke med altid. Ellers er det bare mig selv, der spiller. Eller mine andre venner. Der skal vi nok lige have fundet et eller andet stativ, der kan stå på. Ja, den her. Ja, de stole eller et eller andet. Så de har sat den så den sidder ordentligt. Men man kan se, at jeg er ikke lige den, der spiller så meget Black Ops 2. Nej, han spiller mere Modern Warfare. Ja, og det var trickshot. Jeg har også videoer på YouTube. I skal nok få min channelnavn at vide på et eller andet tidspunkt, men bare ikke lige nu. Vi skriver det ned i subscription. Ja, sådan Dernede. ja, vi skal skrive lige min channel. Hvor I kan skrive kommentarer, og hvis I... Og I må godt like og alt det lidt. Han er ny YouTuber, så... Ja, kommer sikkert også nogle haters. Nej, du er dum. Det er flot, du er. Så vi håber, der er nogen, der kommer til at se videoerne, og så... Ja, jeg vil gerne have nogle shop, som jeg kan gøre noget for. Og jeg kan bare adde på PlayStation, vi skriver der også lige noget i videoen, hvad han hedder på et andet tidspunkt, bare ikke lige nu. Ikke lige nu. Men I kan ikke få min Facebook. Der kommer vi til at lave en official fan page. Ved du, hvordan man gør det? Ja. Så må vi lave en lige om Jeg har lidt. også en fanside med mig og min ven. Så må vi lige lave en lige om lidt. På den, jeg har i kredit, der er der cirka 7.000, der følger os. Så må du lige hjælpe mig med at lave sådan en fake selvfundet. Ja. Men prøv at tænke, vi har 7.000, der følger os. Nå, det var faktisk et rigtig godt sted at gemme sig. Men ikke når jeg spiller. Nej. Nej, Rosenberg. Au. Få nogle folk at tro det i. Ej, det lyder sgu behageligt. Så har vi ikke sniper, ikke? Jo. Jeg ved ikke, om tager på liste eller ej, tager på liste. Meget nemmere at huske. Kan vi du lyst til? Og haters, dem banner vi... Ja, haters, de bliver bandet forever. Det kan godt være, at der er nogle YouTubere, der
ignorere dem. Det gør vi ikke. Det tager vi meget seriøst. Jeg fik knas. Sådan. Vi ses. Ses der. Hej hej.